med at skyde så meget. Kom, kør! Simon! Simon, kom her! Kom ind! Simon! Du har til at mene, men Simon han blev væk, ikke også? Simon! Her, kom! Hold lige over! Ja! Vi er herovre. Jeg kan ikke se her, nej. Ja. Lad os gå på det. Der er en deroppe i huset. Ja, heroppe? Jamen det vil du også. Ja. Det skulle meget gerne være. Lauke! Holy fuck. Hallo Simon. De har skåret det der læbælt ned der herovre. Nå, ja det ved jeg godt. Det havde de også sidste gang. Så er det jo mega svært at komme herind. Kom aldrig herind. Der skulle jeg ikke stille mig. Hold nu kæft, I er vant til. Eller, det plejer de at være. Bare tage kluden og stå på. Ja, de er jo det første bygning herovre nu, så nu var ikke længe, de kom på nøren hernede. Hvorfor? Var det semi-only? Du må skyde fuldt ud af. Okay. Den skal ikke have. Kan du se noget, Nikolaj? Ja. Der er en derude i hvert fald. Ja, lige ramt. Ja, det kom. Det er noget på hjørnet. Fedt! Sådan, så bliver du bare ved. Så var den rødgående dagen på hjørnet. Jeg siger stille, min hopper op. 2 sekunder. Det er godt nok. Ja, derovre under. Er I under lægebæltet, eller hvad? Ja. Alle de andre derovre, er de så på sådan her. Kunne du høre andre, eller hvad? Står du godt, Nikolaj? Ja, mega godt. Det er skift. Du kan bare spille over, så. Han kan bare ikke spille så langt til munden, det der. Nej, det er en god idé. Nej. Det er Rasmus Høj. Fik en. Super. Jeg løber ned og leger noget kloge. Kommer her.
du fået den? Jeg har åbningen dernede. Det er noget. Ja. Kommer en mere lige om lidt. Og så. To ned. Ja. Det er 3 alt. Indtil videre. Der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Fire ned. Jeg har 2 hus på dækken her, og 2 hus mere. Hold mig med mig. Og I skal lige sådan under. Fuck, jeg står bare godt her. Det er mega nice. Tak. 5 ned. Sådan. Au, au. Det er så godt. Skudt lige i maven. Sådan. Han bakker godt tilbage, sådan for at komme lidt længere væk, så han hurtigt kan komme i dækning, ikke også? Men det er så bare helt fedt. Når han ser mig ikke, for det er for sent. De der sniper der, de rammer ret godt eller hvad? Ja, det slår noget hårdere. Så skyder man lidt tungere kugle, det gør den. Er lidt mere præcis, og kan skyde noget længere. Der kommer en derovre. Okay. Hvor? Var der respawn, siger han? Du er endelig respawn. Det var Team Deathmatch. Okay. Okay, men der kommer nogen her lige om lidt. Der kommer en der rører. Den er på vej hen mod dig. Hvorfor? Så er det ikke skyde ud. Jeg sidder også bare rigtig nederen lige her. Har du derovre? Ja. Ja, og der er også point der. Vi skal til at passe på. Vi skal til at passe på herovre nu. Herovre. Der er lyn. Så er vi fandme i kamp nu. Holy fuck. Simon! Kom. Grøn. Nå, løb igennem. Kom lidt. De er smukke. Hey! Kan du rykke lidt til side, så vi kommer ind? Kom. Det bliver beskudt. Fra højre, synes jeg. Det er en. Det tror jeg ikke.
Hvor skal vi hen? Så man skal holde her lidt. Du prøver på at ramme dig. Når de rammer muren, og så de rammer der bagefter, så tæller det ikke som et tæt. Okay. Aha. Var det hjelmen? Det ved jeg ikke, hvad det var. Perfekt. Jeg kan ikke se noget lige nu. Nu kan jeg se igen. Ja. Det er klart. Det ved jeg ikke. Nej, jeg gjorde ikke. Helt heroppe. Ja. Op. Er de ovenpå? Nej, hjørnet herovre. Derovre ved hjørnet. Okay. Jeg holder indgangen. Oh shit! Go, go, go! Ja! Han står Ej, det vælter vejen. Jeg står lige under sin hytte. Kom nu herned for helvede, Mathias. Ja, vi står her nu. Det er så et fedt. Det er ikke bare spændende, den her bagefter stå der nu, og så kører. Jeg har igen ikke at trække på. Du kan ikke bare skubbe den. Så er man god at skubbe. God skubber Du må alle dem, der ikke kommer ind. Ja. Alle dem, der er hvor de er gode stå. Hvis vi nu bare venter 10 minutter, så er vi nok kommet i gang, så er vi gode, når det Der er står. nogen, der hører noget nu. Spil slutten. Skal du ikke blive overrasket? De ikke ser nogen. Hallo, næste spil, der skal de tage den her kamp. Vi snyder fjenden. Ja, vi gør så. Vi er sådan noget fjenden, vi gemmer os, indtil det gider vi, så går vi ikke tage plan. Mikkel, ved næste spil, der skal de tage den her campingvogn. Den der ligger lige til den. Kæft, jeg er våd, mand. Det kan vride. Den var regn tæt. Den var regn tæt. Ikke også? Altså det. Jeg var lige et par vandpytter, det er dejligt. Nu slår jeg mine Jeg er ikke sikker på, at hvis jeg pisser i bukserne nu, så mærker jeg ikke. Der bliver mere varmt, men der er ikke nogen, der kan se det alligevel. Jeg gemmer men det er også det er midlertidigt varme. Ja, det er midlertidigt varmt. Der er sådan en pose lige spændt ved, så hun lige bare har fundet varme til trin. Så når det køler ned, så det Jeg skal faktisk pisse helvede. det skal jeg fandme i morgen, det kan jeg fortælle dig. Kan vi få staten med ud? Er der nogen, der kan hjælpe med at holde den? Han gik igennem gulvet. Jeg kan ikke se igennem gulvet hernede. Dit fede dyr. Jeg sagde også lige, at jeg skulle tage staben ud, for jeg skulle have det lige væk. Bare kravle ud. Yes! Det er altid noget, du fik på video. Ja, jeg fik den på video. Der er der selvfølgelig en, der står filmet, det er klart. Det er super godt. Hvor er de andre? Han er lige gået i gang. Det siger lidt om, hvor rådent det her det er. Ej, hvor er det nederen. Det bliver fedt. Det bliver fedt, når vi så vil vælge ud på den her lille campingvogn. Det ligner bare sagt Klovnebil. Ja. Jeg glæder mig til at se den første, der falder i vandpytten ude foran. Så har du bare fundet på video. Det skal nok være mig nu. Fuck, jeg gider ikke. Drenge, sammen. Der kommer 3 mere. Nej, der kommer ikke. Der kommer 3 ind, gutter. Ja, det er bare ærgerligt.
Jeg flytter mig. Altså, jeg skal nok kalde mit hit. Jeg skal nok kalde mit hit, men så... Putter os bare. Der er så 3. Hvorfor var det ikke os, der stod inde i en bygning og skulle holde den? Vi holder kampen, bare. Kom ind, kom ind. Hallo, hvad siger du? Pas på, vi er gået igennem gulvet en gang. Det er sæt med hyggeligt. Der er plads til flere. Bare kom. Kan I blive væk? Vi har masser af plads. Vi har masser af plads hernede. Jeg holder i gulvet. Vi kan også skyde ud. Jeg tror, vi er helt kus på den hele skole. Ja, det tror jeg også. Der kommer en. Der kommer en. Skyd lige for helvede. Der er vi i gang. Har du set, hvor fin kampevogn der faktisk vi står i? Der er tørker herinde. Det står jeg så. Kører vi nu? Ej, hvor er det nederen. Men stormer vi den sorte bygning derovre, så bliver den indtil vi tager den røde. Kom så, gå derovre! Han er så gammel. Skal vi prøve bare gå, så han bare står mig. Det ligger i generne. Det ligger ikke. Ja, okay. Kom nu, vi er fandme våd alligevel. Kom nu. Kom her! Kom så, gutter! Prøv! Er vi gennemblødt? Helt gennemblødt. Ja. De måtte ikke bruge tårnen til det til vores fordel. Det ved jeg godt. Hvordan kommer man op i tårnet? Rundtrappen ned under. Det er sindssygt. Ja. Fuck, ja, nu blev jeg gennemblødt. Jeg har været tør hele dagen. Ja, bare en gas derovre. Vi kalder ikke ekstrem sport for ingenting, vel? Nej. Simon? Sorry. Var den rød? Ja. Det er godt. Og jeg er enormt venlig. Helt til venstre. Okay.
I orden. Kør på dit liv. Dødmand! Dødmand, kom ud! Dødmand! Sikkert også. Gul! Gul! Ja, Rom. Så man kommer ud. Du er et liv. Ja. Hvem er?